Hvad hedder Obama til efternavn? Tank nu, før du taler. Jeg tror lige, jeg skal tanke op. Det er da godt for tankens skyld bare ud op på dit værelse. Jo. Hey, tanker du til en snack? Ja, tak. Tank for mad. Tank for mad. Ja, tank for mad. Tank for mad. Få trang til tank.